willkommen zu dem Video Noob Rest Pro. Jeg finder lige noget flot nu, som at vi skal først og fremmest være sådan et flot. Jeg tror, jeg bare kan måske. Jeg tror, jeg gør den lidt sikkert. Sol. Man må også lægge noget inde i påskeægget. Næste gang vi laver en Noob Rest Pro, bliver det med elektriske ting. Jeg tror udmærket godt, jeg ved, hvad jeg vil gøre. Hvis det er, så kan huske. Det kan godt være, det ikke bliver til noget. 3. Roblox. Blok. Det kan godt være, at det slet ikke bliver sjovt med den der Noob Rest Pro. Men så kan han bare lave en sjovt. Så er vi tilbage igen. Ja, altså, jeg skal nok prøve at gøre det lidt bedre, når jeg er færdig med videoen. Jeg kan altså nå, hvad det gør. Nu er den næsten færdig vores vejs. Så jeg er ret dårlig til sådan her bygninger. Jeg er ikke så god til påskeæg, men det bliver sådan det, jeg laver i dag. Det man må faktisk også godt. Jeg forstår ikke rigtigt, hvorfor jeg ikke lavede sådan en et eller andet teknisk derinde. Det forstår jeg virkelig ikke. Mit påskeæg er færdig, så. Det er mit æg. Nej, jeg skal lige ret lidt på det. Nej, det var rigtigt. Jeg fandt faktisk noget rigtigt. Så hvis jeg ikke får det helt i orden, så er det bare, så sletter jeg uploaden.
der kom lige et problem. Okay, det ved jeg ikke, om jeg kan sige om mit. Vi laver i hvert fald også en elektrisk maskine. Fordi at du er god, og det er jeg ikke, så jeg... Men mit påskeæg indtil videre, så der er, jeg retter lige fejl, og så kan I komme til at se det bagefter. Jeg er ikke... Ja, nu viser vi, hvad der er inde i påskeægget. Tør vi? Ah! Nå, det tror vi godt. Ej, undskyld, jeg kigger. Jamen, der er et forskelligt herinde. Må jeg se det? Så nu, du kan se min video, hvis du vil se det. Og du lægger den selvfølgelig ud i dag. Jo, det gør jeg faktisk. Jeg ligger den ud i dag. Nå, men nu er den her Noob vs. Pro færdig. Vi laver endnu en. Og så skriv der endelig i